Så var der også noget helt syge spil. Lille kæft, mand. Kender du den nye Pac-Man der? Åh, det var Pac-Man i måsten, hvor den går sådan her. Fandme smart, smart, jeg fik. Fandme det vildt spil. Men jeg synes godt, at det blev hyggeligt med de der spøgelser der. Hvor er det spøgelser, jeg ikke? Jeg har spillet det der. Jeg har spillet det. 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 Je